Et nyt kampsportscenter blev i dag indviet i Aarhus. Sporten har vist sig effektiv til at rette utilpassede unge op. Normalt kommer kampsport fra det fjerne østen, men Daiki Haku er udviklet i Danmark. Om borgmesteren har indsigt i kampsport skal være usagt, men Vammen har i hvert fald sort bælte i personlige stemmer. Kampsport er for mange en måde til at komme væk fra en forkert vej i livet, misbrug eller kriminalitet. Hvis man forestiller sig, at man står for en meget stor og stærk modstander, og man tænker, hvordan pokker skal jeg klare ham der, så må man se, okay, hvad så hvis man står for et stort problem i livet på en eller anden måde. Og så prøve at få blandt andet de unge mennesker til at se på det, hvor de nogle gange godt kan finde på at opgive, fordi de måske er ressourcesvage på mange områder. En af dem, der træner Daiki Haku, har selv været alvorligt på kant med loven. Men med sporten som bagage er han i dag på rette vej med fast arbejde. Han vil gerne være anonym, for han arbejder til daglig i en institution i Aarhus. Jeg var da så langt ud, at der skulle skaffes penge hver dag til stoffer og til ting og sager. Altså, og jeg overhovedet ikke på nogen måde kunne tage vare på mig selv. Og ja, på den måde, ja. Og der kan der godt være, at narkomanen kommer ind her, der lige pludselig så begynder de at få noget, som de kan fylde livet ud med. Eftersom at det kan være meget intensiv træning til tider. Og så får de på den måde ligesom fyldt de der ting ud, som de kunne mangle. Fordi at de lige pludselig i stedet for, så bliver det et slags narkotikum at træne. Fordi man skal gå så dybt ind i det, som man skal her. Når folk de kommer på institution, så skal der noget, der erstatter det vilde. Så kan man ikke bare sætte sig ned i en rundkreds med en lille sweater og snakke om følelser. Altså, så skal der være, det var det første. Altså, der skal være noget, der erstatter det. Man skal ligesom erstatte alt det vilde med det sug, det giver med at tage stoffer og se biler og alt sådan nogle ting der. Og det fik jeg lynhurtigt her igennem. Hvad jeg tager med hjem, jamen, altså, det er det hele. Det er selvværn, selvtilliden, der følger med. Altså, tage livet alvorligt. Det vil sige, det er noget af det fineste, jeg har lært her. Det er at tage livet alvorligere. Det første hold er i gang med træningen, men der optages nye medlemmer et stykke tid endnu. Nu skal vi have